Siden middelalderen, der havde Tyskland været delt i 300 selvstændige stater, som vi ser her på kortet over Tyskland. Og så kom der krig mod Frankrig, og i slutningen af den krig, 1871, så kom Wilhelm den første til magten, og Tyskland blev et kejserrige. Det resulterede i, at Tyskland det blev delt i 25 stater, som er her, hvor Preussen det var 2/3. Så det er en ret stor forskel fra middelalderen. Den sydlige del af Tyskland, det var et landbrugssamfund, og meget, meget katolske var de også. Mens den nordlige del af Tyskland bestod af protestanter og var førende inden for den industrielle udvikling. Bismarck von Otto, han blev den første rigskansler. Og han kom her fra Preussen af, og han var også meget imod, at kirken skulle have rigtig meget indflydelse på staten, og derfor så begyndte han lige så stille at føre krig mod katolikkerne. De dannede så partiet Centrum, for ligesom at slå tilbage, fordi Bismarck han ville ikke have krigen. Nej, kirken skulle have for meget magt. Og Otto von Bismarck, han var meget nervøs for, at Frankrig de ville tage revanche over Tyskland efter den her krig i 1871, hvor Tyskland havde vundet noget af Frankrigs land. Så derfor så indgik han alliancer med Rusland og Østrig-Ungarn og Italien for ligesom at sikre, at Tyskland stod stærkt, hvis Frankrig ville slå igen. Ja, og i 1890 der blev Wilhelm den anden kejser i Tyskland, og han ville rigtig gerne have meget magt, og derfor så afskedede han også Bismarck som rigskansler. Og det medførte sig til, eller han førte en meget udenrigspolitik, end Bismarck havde gjort, og det vil sige, at til sidst så havde han kun alliancer med Østrig-Ungarn og Italien. I 1918, da det var, at krigen var slut, så flygtede han til Holland. Og så havde de så ikke nogen kejser mere i Tyskland. Og så i 1919, så kom der så den første nationalforsamling, hvor at vinderne, det var Socialdemokratiet, Tyske Demokratiske Parti og det katolske Centrumparti. Og tilsammen så hed de Weimar-koalitionen. Og de dannede så Weimar-forfatningen, som ligesom konstaterede, at nu var Tyskland en republik med en todelt magt, hvor at den udøvende magt, det var så hos rigspræsidenten. Det var ham, der havde allermest magt. Han kunne også afskedige rigskanslerne og alle sammen. Og så den lovgivende magt, den lå, altså egentlig så Tyskland var stadigvæk delt i de der stater. Og de havde deres egen lokale parlament, som hed Landdagen. Og de havde den lovgivende magt sådan, i de enkelte stater, men hvis det var overordnede emner, nationale emner som udenrigspolitik eller sådan noget, så var det så Rigsdagen, som havde den lovgivende magt. Og det var Weimar-forfatningen, den var et mønstereksempel på en demokratisk forfatning, men det var svært for folket at forstå, at de nu havde noget politisk indflydelse, og det var svært for dem helt at forstå hele den demokratiske proces og hvad de skulle gøre, fordi at de altid havde været vant til, at der var en kejser, som bestemte alting, og de bare skulle gøre, som han sagde. Så i starten kunne de ikke lige helt finde ud af, hvordan de skulle håndtere demokratiet. Tak.